Jeg hedder Claus Berg og arbejder i Børne- og Undervisningsministeriet i Styrelsen for IT og Læring. Jeg er koordinator for e-twinning i Danmark, og vi samarbejder med de 43 lande, der er med i e-twinning og med Europakommissionen. I år er temaet Media Literacy and Disinformation, altså digital dannelse i alle uddannelsesformer og institutioner. Og det prøver vi sammen med vores ca. 20 lærer- og pædagogambassadører at få til at blive til et godt tilbud til alle skolerne.